man kan godt se, at der ikke er mange dage tilbage i den bakke her. Allerede nu begynder at blive en lille smule tung. Det er nok sidste gang, vi skal lave. Hånden ligger her, der rager rundt dernede. Hvad siger du? Det håber jeg ikke, du fik med. Det kan jeg love dig.